Yo, yo, yo! We got a Nappion, aka Kriswontwo, aka Debo Face. I dag, der skal vi lave and i rød kaj. Let's go! Heh! Yo! Navnet på den her ret gider ikke engang at prøve på at udtale. Straight up! Okay. Skær roden i skiver, og så skræller du den. Det er meget nemmere. Meget nemmere. Trust me. Trust me. Den her friske curry paste er en vitaminbombe. Vitamin A, B6, C, all that. Altså, det er en immune system booster. Fire! Fire! Where's the duck? Slap the duck! Som I kan se, så har jeg ikke lige sådan en ordentlig tang. Så jeg har fået fat i sådan en CSI-tang her. Nu har du stegt dit andet bryst, skær det i skiver. Det skal stadigvæk være rødt indeni. Og så skal du få din stir fry på. Get your stir fry going! Get your stir fry going! Og så skal det ned i kajen. Yo, dårlig stil det der, dårlig stil. Same me some. Mit navn Nappion, jeg elsker at lave musik, og jeg elsker at lave mad. Find mig på Facebook, Twitter. Slap the duck! Yeah, that's right, slap it. Slap that duck titty.